Godt, så vil jeg godt lige prøve at lave den her overgang fra det, vi har gang i nu, og så til det, der begynder at ske nu, når vi skal ned i kælderen. Det, der har kørt indtil videre, det er, at vi har haft vi har haft en eller anden laptop, der har kørt, og det, vi har kørt på den, det har så været noget R-programmering, og den kode og alt data er sådan set ligget på vores maskine. Så det vil sige, hvis vi nu prøver en lille pil her, så det vi har haft liggende på den, det er, at vi har haft vores fildrev. Godt, så må jeg lige igen skrive lidt her til. Men det som, altså nu får lige at sidde og tegne der, at det der er sket hidtil, det er, at man har siddet på sin laptop, og man har fået noget data, som ligesom er kommet et eller andet sted fra. Man har hentet det ind i sit R-programmeringsmiljø. Der kan man sige, at der er noget R, hvor man siger read CSV. Og så til sidst har man så lavet noget kommunikation af ens data. Og det flow har sådan set fungeret, beklageligt i forhold til det er den måde, man har arbejdet på. Og i øvrigt også selvfølgelig kommer til at arbejde meget på den måde, afhængig af den kontekst, man kommer til at sidde i. Men ikke desto mindre, så er det, at på sigt er det uholdbart, man er afhængig af, at den her er åben. I det øjeblik, at den ikke kører, jamen så vil man, så kan man sige, så er ens applikation, så går den jo i stå. Og kommunikationen vil også være afhængig af den PDF eller whatever, der lige ligger. Så det, der skulle være ideen, det er så, at man ligesom siger, hvordan kan vi begynde at flytte det her ud på en måde, så det er noget, der kan blive mere sustainable, og det kan køre uafhængigt af den enkelte maskine. Det er punkt 1, det kommer vi til at arbejde med, når vi skal til at arbejde med servere ude i skyen. Vi kommer til at kigge på kommunikation, når vi kombinerer det der sky-arkitektur med dynamiske dashboards, som ligger online, det er Shiny. Det med applikationsprogrammering, det som vi skal til at arbejde med, når vi igen får serveren til at køre ud i skyen, at det er programmeringen, vi får lavet, skal ligesom stå og trille. Lige nu er det, vi er vant til, at vi kan, så eksekverer vi programmet i vores R-studio ved at trykke på en knap. Det skal også automatiseres, sådan at man uden for ens R-studio er i stand til at eksekvere et program. Og det kommer vi faktisk til at se på fredag, hvordan det er noget med, man skal samle fly sammen, og det skal vi have til at eksekvere i et script. Så hvordan eksekverer man et script? Men det, som I første omgang skal kigge på i morgen, det er altså datasiden. Vi skal have en idé om, hvordan data lige nu, kan det være sådan lidt spørgsmål, okay, hvor kommer de fra? Og så lever de i øvrigt lokalt på den her maskine igen, som er en basically en uholdbar løsning på sigt. Så derfor, det som vi tager hold på nu, det er, at de her data kommer jo typisk et sted fra, og vi har allerede kigget nu på, hvordan man kunne hente data fra Danmarks Statistik, og faktisk også via deres API, uden at vi helt vidste detaljerne, så er det vi skal arbejde med nu, det er, hvordan laver man de her er kald til åbne data, og hvordan gør man det programmeringsmæssigt, og derfor at API hedder Application Programming Interface. Så den del, der hedder Application Programming, det vil sige, at man programmerer et eller andet, som skal bruge de her data til noget, sådan at man kan få noget ud, altså i det her tilfælde er det den her graf, det her bar chart, og det, der kunne være rart, det er selvfølgelig, at man har en applikation, hvor flowet med data, programmering og kommunikation, det ligesom kan køre automatisk. Og også opdatere automatisk. Nu er Danmarks Statistik jo ikke dem, nu opdaterer de jo forholdsvis sjældent, men det, der skal være pointen med de API'er, vi kigger på nu, det er, at de opdaterer sig faktisk live, altså hele tiden. De der flyopdateringer kommer med få minutters mellemrum, og det er derfor, når det sker, så skal vi på en eller anden måde kunne have et environment, hvor vi er i stand til at køre det her sådan iterativt, sådan den tager hensyn til, at der hele tiden kommer nye data. Så det er den arkitektur, der så kommer bagefter. Næste
billede, jeg laver, den vil så prøve at illustrere det. Så det, der skal ske, det er altså, at fra alt det her kører basically lokalt, så kan man gå ud og kigge på, hvis det hele basically skulle ideelt set køre i en eller anden form for sky, så kører vores, det her det skulle stå for et API, vores data ligger altså ude hos, det her selvfølgelig det Open Sky, hvor vi skal ud og kigge på fly. Vores ideelt set på sigt, så kommer al vores applikationsprogrammering til at foregå ude i skyen på en Linux server, måske med en database, hvor vi gemmer vores data. Vi eksekverer vores R-kode ved hjælp af sådan et script program, som kan eksekvere R-scripts. Altså den linje, der kommer her, den fyrer man af i det, der hedder en terminal. Og så eksekverer den alt det kode, der ligger hernede. Og det er så det med, at man skal så skrue koden sammen, så den er i stand til ligesom at enten ligge og køre i små loops af sig selv, eller at man har noget. På serveren kan man lave sådan nogle cron-scripts, så den ligesom kører måske hver kvarter, eller hver time, eller en gang i døgnet. Og det, der så er ideen, det er, at når man så har sin applikation kørende herude, så kan man også kommunikere via skyen. Det eksempel, jeg har her, det er så fra det, der hedder ShinyApps.io, altså hvor man har et sted på nettet, hvor man er i stand til at også lave de her bar charts, ligesom der var herovre. Men ideen er, at man kan skrue på sådan en slider, og så kan man for eksempel, hvis det er et histogram, jamen så kan man give, hvor mange af de her bins skal der være, for at kunne få mere præcis billede af fordelingen. Så det er sådan det store slutmål. Som sagt, det vi skal starte med nu, det er sådan set bare at kigge på den her del, hvor data ligger ude i skyen, hos på en server eller andet sted, hvor man, så man tilgår. Og de her små bobler, nu kunne jeg ikke lige forvente den, men de her små bobler, det er faktisk det, der indikerer netværkstrafik. Og det er sådan set det, der er den overordnede sådan store forskel på det, der egentlig sker her. Og så her til det, der overhovedet gør det her muligt, det her skridt, det er, at at computer er forbundet i det her netværk, som internettet er en del af. Men internt, altså når vores computer står ude på CBO Business, så er de jo også lagt op i et internt netværk, hvor man faktisk kan se hinandens computer, men man kan fx se printer, man kan tilgå Moodle og så videre. Og alt det muliggøres faktisk af netværk. Og det er der, hvor den del, som bogen også, eller artiklen beskriver, vi bliver nødt til at få en lille smule at vide, hvordan man så agerer på et netværk. Hvilken protokol er der? Altså lidt ligesom, hvis man skal ud og møde kongen og dronningen, så skal man huske, at der er bestemt protokol for, hvordan man tiltaler kongen, og hvordan man selv bliver tiltalt. Så det er det, som bliver specificeret i en protokol, og det er altså vigtigt i det øjeblik, som ligesom går ud, fordi at der er så ufattelig mange enheder, der skal kommunikere ud på internettet, både altså det store internet og også på det lokale netværk, at der skal simpelthen være nogle regler for, hvordan det foregår. Og der er faktisk også nogle små computere, der står ind imellem og sørger for, at de her det fungerer på den rigtige måde. Det er router, hedder de. Og de er dem, der ligesom formår at flytte vores data herfra fra en eller anden server, og så ud til den server, der ligger her. Og videre kan man flytte, eller typisk er der nogen, der kommer jo og henter de her, logger ind på en eller anden URL. Det er det. URL'en er adressen på nettet. Og måden, at det her overhovedet fungerer på, det er så protokollen. Og det er sådan det overordnede, som vi skal komme til at kigge nærmere på i næste flow. Men i første omgang er det data, og det, som adskiller de data, vi har mødt indtil nu, som har været CSV-data primært, faktisk tænker jeg kun CSV-data, så det, som der er det næste, det er, at data har et andet format, typisk når de kommer fra et API, og det er det format, der hedder JSON. Så det skal vi dykke lidt mere ned i. Og det, som er spørgsmålet, det er, hvorfor er det, at man kan have brug for at bruge det her JSON frem for CSV?
Og spørgsmålet er, JSON overhovedet for noget? Grunden til, at der er den her datastruktur, hænger lidt sammen med den datastruktur, som vi kiggede på helt i starten, som også er her tilgængeligt. Det er nemlig den, der sidder i midten, den der hedder en liste. Det er simpelthen fordi, at man kan have brug for en datastruktur, som er, som består af så forskellige elementer, at man ikke kan ikke organisere den sådan som dataframen. Det vil sige, at den kan ikke få det her rektangulære format. Man vil gerne kunne også i hver række eller søjle vil man gerne kunne blande datatyper, så de enkelte datatyper er selvfølgelig stadig består stadig af det som vi kender, men de kan blive mixet i helt vildt mange forskellige kombinationer. Og det er det, der gør, at man vælger et format, som ligner det her. Og JSON-formatet minder egentlig meget en til, ikke en til en, fordi der, men næsten. Alle det, der hedder named lister, nej, omvendt, alle JSON-strukturer, som man henter ind, kan blive til det, der hedder en named list. Så lad os prøver jeg bare at komme her med et eksempel på, hvad er en named liste. Og nu kan vi kalde den named NL. Du er en liste. Og det, som er ved listerne, det er, at man skal blande datatyper. Og det, at den er named, så jeg kan jo godt starte med at sige, at jeg har en liste på 1-4, 4-12. Sådan. Så skulle den gerne give så her to elementer i listen. Men de her er ikke navngivende. Så, men det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan sige, call dem er du, call 2 er sådan her, og call 1 er det der. Og hvis man så kigger, så har vi en named liste. Og det, der så er fidusen, det er, at man kan jo sagtens forestille sig sådan ud. Og det er der, hvor man, når man laver det her, så skal man sørge for at gøre sådan her, når det, fordi det kan hurtigt blive meget rodet ellers. Så fordi det der ideen, det er, at vi kan også forestille os, jeg havde en, der hed, vi gør herned, call 3. Og du er ikke sådan en, men du er en, Kurt Werner, 32, født 20.12. eller andet. Sådan. Skal jeg huske, der kommer. Sådan, så kommer min liste til at se anderledes ud. Det, der er ideen, det er, at man kan også videregive information ved de her navne. Det er det, der hedder en key-value-struktur. Så det kunne være, at jeg skulle her skulle i stedet for skulle player. Og så kunne det være et eller andet med games, won, lost, sådan et eller andet. Så der altså kommer mere information med. Det der så var det næste, hvis man kigger tilbage på vores PowerPoint, det er, så de kan blive blandet. Også, altså det har jeg gjort her, jeg har blandet typerne. Det som, lad os prøve at se, det den så gør. Det var, at jeg vil, ja okay, jeg vil blande typen endnu mere. Så jeg vil sige, skal prøve at se her. Ja, grunden til, at det forvirrer mig lige nu, det er, at den jo laver, og det skal den selvfølgelig gøre, fordi det er en vektor. Ja, måske, sorry, jeg padler lige, men nu prøver jeg at køre videre. Det du i hvert fald kan blande, det er, hvis jeg nu for eksempel siger, men det problem, der så kan være med JSON, det er, som sagt, så hvis man kigger på de her formater, den her. Kriteriet for, at noget, altså sådan en liste her, kan blive lavet om til en dataframe, det er jo, at den skal sådan se dataframe-agtig ud. Det vil sige, at den skal, uanset hvad man propper ind i den, så skal den udefra set gerne have et sådan en tabulær struktur. Det betyder, at den skal have nøgle, og så skal der være nogle værdier, og nøgler og værdier. Om de værdier så ligger i en meget lang liste eller en vektor,
hvis man ikke, hvis der ikke, hvis der ikke er dybere struktur end det, så kan JSON laves om til en data frame. Okay, jeg tror det er confusing. Og det der så er rart, det er at det man får tilbage fra API'erne er næsten altid som udgangspunkt lavet i noget som er sådan nogenlunde tabulært. Så jeg vil prøve at se om jeg kan lave et eksempel på noget som hvor man kan se hvordan det går i stykker. Så godt, så nu prøver jeg altså igen. Jeg skal have jeg laver min named liste. Og den hedder så, nu kalder jeg den soccer. Du har en liste. Og det der så er ideen, det er, at jeg skal prøve at lave en struktur, hvor jeg kan næste informationer på en måde, så det ser sådan tabulæragtigt ud. Så hvis jeg nu siger, at jeg har den der liste, så vil jeg gerne have noget, der hedder players. Og det skal så også være en liste. Og så skal jeg have noget, der hedder, for eksempel, det kunne så være og det hedder games, som også er en liste. Godt. Og så skal jeg igen til at prøve at gøre det sådan pænt. Sådan. Og nu skal hvert af de her, det skulle gerne være sådan, at hvert af dem i hvert fald kan laves om til en pæn data frame. Så lad mig nu se igen, jeg laver en liste. Og her skal vi så have, hver spiller har jeg så et ID på. Så lad os nu sige, vi siger, at han hedder ja, lad os sige, det skal være den, lad os prøve at se, jeg prøver at sige sådan her player ID er lige med et eller andet. Han har et ID sådan her. Og så er der name. Han hedder Kurt Werner. Games, og det har jeg der. Jo, game, vi siger age, lige med 32. Skal vi sige clubs eller sådan noget. Clubs, og det er en liste af FCK, Brøndby F. Sådan. Og så, hvis jeg så siger, nu har jeg så en spiller til, skal vi se, vi har en her, nu kopierer jeg så de her fire linjer. Han kom her. Du skal en her. Players a list. Der kommer en ny. Just der. Jeg kopierer de fire linjer. Han har så en ny ID, sådan, han hedder Anton Agnot Kurt, han er 24, og hvorfor svært de? Det går lidt for stærkt, den han var i BIF, og han har spillet FCK, og ham hernede, han har så spillet i FC Nordsjælland, og i og lad os se, den skal så slutte på den gode måde. List players. Så kommer der nogle games. Nu skal det her også formateres pænt. Det her skulle faktisk rykkes ind. Piu, 13, 10, 15. Sådan. Kom der. Players. Fordi så har vi det næste element i listen, som er de her games, og han skal stå der, games, list, der, game ID, første den hedder, den kan godt være sådan lidt dum, ja nu skal vi bare se, fordi nu kan det faktisk, lad os lige prøve at se, game ID, result er lige med 2-0. Den. Home. Det var bis.
dem her med. Den der, lige den der med. Så kommer der en ny element. Og jeg kopierer de her fire linjer. Ny game ID. Og det var så 4.0. Og det var sif. Lad os prøve at se. Sådan. Lad os se, nu har jeg games, kom der. Det var ikke så godt, fordi den skal ikke komme her. Det er en liste i en liste. List. Okay, det var quirky. men lad os prøve at se, fordi det som det så, altså det skal være lister. Altså ideen er, at det skal have samme struktur, så lister i lister. Sådan at nu får jeg en den der hedder soccer, som er en der en liste der består af to elementer. Og hver af dem er samme struktur, og burde derfor, når jeg læser det ind. Altså nu først så gemmer jeg det sammen, som JSON, det har jeg lavet hernede, write JSON, og så kan du sige from JSON. Den der hedder SS, hvis man siger, hvad er du for en fætter, så er du en liste. Class SS, du er en, ej det ved jeg ikke, det står dernede. Bum, det står hernede, du er en liste, det kan man ikke se. Okay, anyways, det er det, den er. Men det som man siger med class, man kan lave ss$players, du er faktisk en dataframe. Prøv at skrive den her class, ss$players, og så prøv at spole op her. Du er irriterende. Hallo. Dataframe, siger den hernede, som man så ikke kan se, fordi den skal her. Sådan, dataframe. Det vil sige, og det der er ideen, det er, at den her from JSON, den prøver, og hvis den kan lave ting om til en, altså tabulære ting, så laver den om til en dataframe. Nu vil jeg prøve at ødelægge den her, på en måde, som man tænker, eller så man kan simpelthen se, at det, hvad problemet er, og det er, hvis de får forskellige strukturer. Noget af det, den godt kan håndtere, det er, hvis jeg for eksempel lavede den her birthday, og så lavede jeg et eller andet 20.09. Sådan der. Det kan den faktisk godt håndtere, fordi så skal jeg bare se, hvad den gør. Så laver jeg soccer. Og write players. Nu gemmer jeg lige den her. DFP. Du er den der. Så skal jeg kigge på DFP. Og så skal jeg se, hvad den gør. Den sætter null ind for en birthday. Så det kan den godt finde ud af. Så, og det er noget, det er jo det, der er fint ved det, at det kan det der. Der, hvor du begynder at gå galt, det er, hvis den får forskellige strukturer. Så hvis jeg nu for eksempel, i stedet for at lave lister i lister hernede, lad os prøve at se, nu hedder jeg den der, så laver vi en, der hedder agent, og lige med Anton Bruckner. Lad os prøve at se her. Det burde så blive til, lad os prøve at se. Den hoved kan det, lad os prøve at kigge på vores soccer list, games, den der, nu tror jeg, at den vil blive meget sur, forhåbentlig, fordi det her kan den i hvert fald ikke umiddelbart lave om til noget tabulært, den her games vil gå i stykker, lad os prøve at se, nu prøver jeg write, dumb, player er selvfølgelig den samme, lad os prøve at se, df, game, ss, games, se, den symbolet kan man se, det er stadigvæk ikke en dataframe, men en liste, så, den siger bum, og hvis man prøver at tvinge den as data frame, så siger den, ja, det, okay, ja, det kan godt, men så ødelægger den, det gør den faktisk ikke, wait, den flatner den faktisk, så det var jo egentlig okay, ja, okay, men det bliver en forkert, den fanger ikke strukturen,
Så det er det, der er pointen. Den kan godt nok flatten den, men den forstår ikke, at nu er det faktisk to kampe. Den har bare smidt det hele ind i en lang dataframe. Og det er det, så længe det, så snart det ikke er tabuleret, man kan selvfølgelig godt tvinge den til det, men det kommer ikke til at give mening. Så det er selvfølgelig det, som er vigtigt her. Det er, at man skal være sikker på, at man ikke tvinger ens dataframe, ens JSON til at blive en dataframe, fordi så på den måde kan man ligesom få ødelagt ens, man kan få nogle data, som ikke, man skal i hvert fald opdage, at det ikke giver mening, for ellers kan det gå helt galt. Anyways, det var så, det der så er det fine ved det, det er, at mange API'er, som vi besøger, de er, prøver at stille deres ting op så tabulært som overhovedet muligt, og den der from JSON, som sagt, den kan hjælpe med nogle ting, så for eksempel det med birthday, hvis den ikke er der i den ene, så laver den en null i den anden. Så den har en vis indbygget form for hjælp til at udfylde mange datastrukturer. Men den kan ikke håndtere forskellige datastrukturer. Anyways, heldigvis så vil de fleste API'er være lavet skruet sådan sammen, at det JSON, der kommer tilbage, er det, den kan lave om til en dataframe, har den gjort. Så jeg vil lige om lidt vise et eksempel fra Statens Museum for Kunst. Og lad os lige prøve at se her. Ja, godt. Nu jeg skal nok snakke mere om det her API om lidt, men altså, her kan vi hente nogle kunstværker. Jeg har sagt, at jeg vil have 10 styk, helt random. Det er urlen, så siger jeg get, det vil sige, at jeg går ud og henter den på nettet. Der er den der statuskode 200, det betyder, at det er gået godt. Og så kommer den her from JSON. Nu skal jeg lige have det her items væk, fordi nu kan jeg se den her. Nu kan jeg lægge df artworks, ikke df artworks raw. Se, der kommer en liste ud. Og det, som jeg er interesseret i, det er de her items. Og de skulle så gerne være sådan nogenlunde, så de ryger ud som en tabulær struktur, som jeg så kan ligesom hente ind til, så jeg kan sige, df, så siger jeg, sorry, df, og der kan jeg så kigge på den her, wf raw, dollar items, og se, de er lavet om til en dataframe. Så det vil sige, nu har jeg så mine kunstværker her, og der er så alle mulige variabler, som også ligger som forskellige subdatatyper hernede. Så de vil være alt muligt. Jeg skal bare se, om jeg lige kan finde den. Hvor blev de af? Hvor forsvandt de nu hen? De forsvandt. Pause. Ja, der var de. Sådan, at man kan altså se på de her items, og hvis man lavede en struktur på dem. Jamen, der kunne man se, at inde i den ligger der, okay, det er karakterer, lister, der lå en liste. Nå, anyways, man skal bare være sikker på, at man nogenlunde, altså for eksempel 10 objekter med 40, så har, og jeg beder om 10 kunstværker, okay, så er den sikkert, så har jeg nok ramt nogenlunde rigtigt, sådan at den her illustrerer hvert et kunstværk. Så det er det, som kommer tilbage med JSON, og lad mig stoppe her.